Nye idéer skaber danske arbejdspladser. Derfor skal det være lettere at tage patent på den gode idé. Det er alt for bøvlet i dag, specielt for de små virksomheder. De skal søge 28 steder rundt i Europa for at beskytte deres gode idé. Med en fælles patentdomstol kan de søge på dansk i Danmark, og de kan beskytte deres gode idé på dansk i Danmark. Det er derfor, du skal stemme ja til den fælles patentdomstol den 25. maj.